Så. Det her, det er min video til min første deltagelsespligtige opgave. Og vi skal lave et forsøg, som hedder Kast med tændstikker. Og vi skal have en tændstiksbøtte, den har jeg her. Min den er lidt større end de andre. Så der vil nok blive nogle lidt andre resultater, end hvis jeg havde den lille. Men forsøget går ud på, at jeg sætter sådan her. Jeg har valgt at have den her nedad. Og så skubber den op over bordkanten. Og det har jeg gjort inden et par gange. Og så sætter jeg den ind i et Excel-ark. Og så skulle vi gerne begynde at kunne regne lidt på den bagefter. Først så skal vi lige have gjort os nogle overvejelser med den her. Når jeg åbner den, så kan jeg se, at der er lange tændstikker i. Og de er selvfølgelig tungere nede i den her ende, end de er i den her, for der er der ikke noget. Så jeg vil formode, at hvis den rammer på nogle af de små flader, så vil den ramme her, hvor den er tungest. Og hvis den rammer på en af de her sider, altså sådan her, eller sådan her, så vil jeg tro, at den lander med den her nedad. Den er plan med den anden, men den er lidt tungere, fordi der står noget for, så den er lidt mere lige. Så jeg tror, den lander der. Og så er der tryk på den her side. Det er der ikke på den her. Det går ud ved et. Så den er også tungere. Så jeg vil også tro, den lander den vej. Men jeg har i hvert fald gjort det et par gange. Og så bagefter vil jeg sætte den i en computer. Og det har jeg gjort her. Så vi kan se den her. Sådan her. Nå, men jeg har i hvert fald sat den på computeren her. Og det er lidt svært at se. Sådan der. Herover der har jeg sat mit forsøg ind. Jeg har fået den til at lande på toppen. På den her side. Nedad. 24 gange. Den er kaldt top. Så har jeg fået den til at lande med bunden opad. Det er bunden. 23 gange. Og siden uden. Det er den her side, hvor der ikke er noget på. 3 gange. Og siden med. Det er den her. 6 gange. Og enden uden. Det er enden, hvor min ender af tændstikkerne ikke er. 3 gange. Og enden med. Det er der, hvor mine tændstikker er. 1 gang. Så har jeg lavet nogle gæt ind. Dem her streget lidt ud, så man kan ikke se dem. Jeg drager dem lige om. Sådan her. Der har jeg gættet på, at den vil lande flere gange med på toppen, end den ville med bunden. Det er fordi, jeg troede, den var tungest. Så har jeg gættet på, at den vil lande lige mange gange på siderne. For jeg kunne ikke helt finde ud af, om det var en fordel, at den var tungere, eller om det var en ulempe. Og så har jeg gættet på, at den ikke vil lande til hvor der ikke var nogen. Og en gang på der, hvor der var. Og den holder ikke rigtig med nogen af dem. Jeg har ret i, at der er væsentligt mindre, der lander ned på de nederste af dem, altså på de små sider. Men at der er flest i de øverste, altså på de brede sider. Og så har jeg fået sat dem op hernede under, sådan så der er et minimum, maksimum. Så har jeg sat den klar herovre til, at jeg kan regne noget frekvens, noget kumuleret frekvens ud på den. Det er lidt svært at se, men kumuleret, det betyder bare, at den her, der kan vi hurtigt skrive, at den skal give, det skal være de gæt, vi havde. 24 skal den øverste give. Den samler op på alt det, der er op over her. Kumuleret betyder opsamle. Den her, den skulle gerne give den her. Og så plusser vi den med alt det, der er under den her. Og hernede, så skulle vi gerne bare kunne trække i den. Og så skulle den meget gerne, kom vi for langt, give 60 ned i bunden, det gør den også. Herover der skulle det gerne være en frekvens af den. Kumuleret frekvens, det vil sige, det er ud af den her. Nedunder. Der skulle det gerne være den her. Og skal vi den her op. Og så plusser vi den med den der er nedunder. Vi opsamler altså dem, der var. Og så trækker vi den.
skulle den gerne give 1 nede i bunden. Det gør den også. Hernede der har vi lavet et boxplot. Det har jeg gjort ud for de observationer, jeg har lavet på forhånd. Sæt dem ind. Her kan jeg se, at det passer med, at der er et minimum. Den mindste den er på 1. Den passer. Og der står hernede den største, der er målt, den er på lige under 25. 24, den passer også. Så har jeg lavet en median, der går her. Den siger, at den er lige under 5. Det passer også, den hedder 4,5. Og en K1, den når lige omkring 2-3 stykker. Ja, den passer med, den er 3. Og en K3, den er helt under 20. 18,75. Så, det var det.